Velkommen til denne dybe, helende meditation, hvor du vil blive guidet til at forbinde dig med dit indre, og til at slippe dine gamle, begrænsende tanker og overbevisninger, og derigennem styrke dit selvværd. Find et sted, hvor du kan sidde eller ligge behageligt. Dette er jo din tid til at slappe af og give slip. Og der er ikke noget, du skal nå lige nu. Du skal bare være lige her. Lige nu. Og luk øjnene. Og begynd at tage 3 dybe indåndinger. Træk vejret dybt ind gennem næsen. Og mærk, hvordan dine lunger fyldes med frisk og ren luft. Hold vejret et øjeblik. Og ånd derefter langsomt ud gennem munden. Forestil dig, at hver udånding giver slip på et hvert spor af spænding eller bekymring. Og mærk, hvordan din krop begynder at synke ned i afslapning. Og hvordan dine tanker langsomt stilner af. Og forestil dig nu, at du synker endnu dybere ned i underlaget. Bare lad dig blive endnu tungere, endnu mere rolig og endnu mere afslappet. Jo mere afslappet du er, jo dybere går du, og jo dybere du går, jo mere afslappet er du. Så bare forestil dig, det sker, og forvent, det sker. Og bare mærk denne bølgende, varme afslapning i hele din krop. Ned igennem fødderne og skinnebenene. Op igennem din lår. Bare mærk, hvordan benene føles tunge, rolige og afslappet. Og lad nu denne afslapning brede sig op igennem din mave og din brystkasse. Ud igennem armene, helt ud i fingrene. Tilbage op i halsen og om i ryggen. Bare lad kroppen slappe af. Bare giv kroppen ro og dybde afslapning. Og send nu afslapningen op i hovedet. De små muskler i ansigtet, i og omkring øjnene. Bare lad dem slappe af. Bliv rolige og fredfyldte. Og forestil dig nu, at du sidder ved kanten af en smuk og rolig sø i en skov. Vandet er stille og spejlblankt, og du kan se himlen reflektere i overfladen af vandet. Mærk luften omkring dig. Forestil dig, den er mild og kølig, og du mærker den lette brise mod din hud. Du er helt tryg her. Der er dejligt. Det er en smuk dag. Tag endnu en dyb indånding, og med udåndingen så lad alle dine tunge tanker glide væk som små bølger, der langsomt breder sig ud over vandets overflade. Og mens du synker dybere ind i denne følelse af fred,
så begynd at forestille dig, at du står i midten af en skov. En smuk skov. Omgivet af store, stærke træer. Og nu vil jeg bede dig om at bemærke et helt særligt træ, der står i midten af denne skov. Dette træ er dit træ. Det er et træ, der symboliserer dit indre, dine styrker og dit selvværd. Jeg beder dig om at lægge mærke til dette træ. Ja, lige nu står det måske i skyggen. Måske du næsten fornemmer, hvordan det læner sig mod skyggen, og men der er sol lige der. Prøv at kigge på træet. Se, hvor smukt det står. Måske det føler sig usikker. Men du kan se herfra, hvor smukt det står. Og bare kig på træets rødder dernede. Se, hvordan det strækker sig dybt ned i jorden. Ja, dybere end du kan forestille dig. Og hvordan disse træer og disse rødder er forbundet til alt, hvad der støtter dig. Din erfaring og din visdom og din indre kraft og styrke. Og forestil dig nu, du er dette træ. Og mærk, hvordan dine rødder griber fat i jorden under dig. Og hvordan de trækker næring fra den rige og dejlige jord, der er nede under dig. Men måske du bemærker, at nogle af rødderne har opsamlet giftige stoffer gennem tidens løb. Måske i form af negative tanker, gamle overbevisninger, frygter og usikkerhed, som har sat sig fast på dine rødder. Og disse giftstoffer har holdt dig tilbage fra at leve dit fulde liv. Men du har kraften til at ændre det, hvis du vil. Kom. Tag en dyb indånding. Og forestil dig nu, at du sender kærlighed ned til dine rødder. Al den kærlighed og omsorg, som du er så god til at give til andre. Send den nu til dig. Se, hvordan denne kærlighed bevæger sig som en bølge af varmt og gyldent lys, der langsomt strømmer ned igennem din stamme og ned igennem dine rødder. Og bare bemærk, hvordan rødderne tager fat, hvordan giften den slipper. Ja, fordi giften er jo ikke dig. Det er jo bare en gammel tanke, en gammel overbevisning, der har sat sig fast. Gamle tanker om ikke at være god nok, eller frygten for at fejle, eller tvivl, som du har båret på i alle disse år. Og mærk nu, hvordan disse giftige stoffer forlader dine rødder, som om jorden selv renser det væk, med hjælp fra det lys, du sender dig ned. Bare mærk, hvordan de bliver suget væk og er erstattet af nærende og dejlig energi. Energi, der er fuld af styrke og visdom og omsorg, kærlighed. Kærlighed til dig, fra dig. Og mærk nu, hvordan dine rødder vokser så stærkere, dybere
for hver udånding. Og de trækker dybere og dybere ind i jorden. Og du mærker en følelse af uendelig ro og glæde og kærlighed og stabilitet. Mærk, hvordan du står så solidt. Ja, uanset hvilke storme og vind der måtte være, så kan du ikke rokkes. Og dine grene, de strækker sig højt mod himlen, fyldt med blade, der symboliserer dine evner, alt det du kan. Ja, både det du kan nu og det du kan i fremtiden, fordi du kan, hvad du vil. Og du vil, hvad du kan. Jeg beder dig om at bemærke dit mod. Dit mod til forandring. Dit mod til kærlighed. Til dig. Fra dig. Og bare mærk, hvordan du forbliver stærk. Og hvordan du fremover vil sende kærlige tanker til dine rødder. Og nu lægger du mærke til, at skyggen er væk. Solen er nu begyndt at skinne på dig, på dit træ. Og mærk de varme, gyldne stråler, der fylder dig med lys og glæde. Fylder dig med indre selvtillid. Tro på dig. For du er nemlig god, ligesom du er. Mærk, hvordan denne varme fylder dig med en følelse af selvværd. Du er stærk. Du er unik. Og du har alt, hvad du behøver for at stå stolt i denne verden. Stå stærkt. Og nu med denne følelse af lys og styrke, så giver du helt slip på gamle, negative tanker og bevisninger om dig. De er ikke længere en del af dig. Ja, i stedet for så sender du kærlighed ned til dine rødder, så de kan fortsætte med at vokse og trække ny og frisk energi. Og med enhver indånding, så mærker du din egen vejr. Og med hver udånding, så slipper du alt, hvad der har holdt dig tilbage. Tag nu et øjeblik til at mærke denne styrke sprede sig igennem hele din krop. Fra dine rødder op igennem stammen og helt ud til spidsen af hver eneste gren og hver eneste blad. Du er stærk, uanset hvad der sker omkring dig. Og kig dig nu omkring. Se, hvordan de andre træer også står her. Der er unge træer, gamle træer, stærke træer. Se, hvordan der er plads til alle. Hvordan alle er unikke. Præcis som der også er plads til dig. Og måske du lige nu får øje på dem, der betyder noget for dig i dit liv. Se, hvordan de står der og sender deres kærlighed til dig. Og er så stolte af dig. Anerkender dig for det dejlige menneske, du er. Og altid har været. Og når du er klar, så begynd langsomt at bringe opmærksomheden tilbage til din krop. Mærk, hvordan du sidder eller ligger her i rummet. Og tag nu en dyb indånding og
Pust ud, mens du bringer denne følelse af styrke og fred med dig ind i resten af din dag, eller måske ind i din søvn. Og når du er klar, så er du velkommen til at åbne dine øjne og husk, at du har alt, hvad du behøver inde i dig. Du er nemlig god, lige som du er.